rigtig, rigtig godt. Den er måske ikke noget at brække. Jo, men jeg tror, den er... Altså, det her det er mere for at sammenligne, hvordan... for den her vinge ser ud til at være OK. Det er også den venstre. Her. Ja. Ja. Du kan se her, den her drejning kan den anden vinge slet ikke foretage. Der er også blod i det. Ja, det er det, der ramte. Jo, men blod, det kan jo nogle gange bare være et sår. Så jeg er bange for, at den er brækket, den her i hvert fald. Men... Er det noget, der kan komme sig, jeg tror? Altså jeg tror, at vi for en sikkerheds skyld, vi skal nok tage den omkring en dyrlæge. Men jeg er ikke sikker på, jeg tror ikke det her det er noget, den kan komme sig over. Nej, det er lidt tynd. Ja, det er meget synd. Jeg tør ikke sige, jeg tør ikke give et eksakt alder på den, men det er en yngre fugl i hvert fald. Ja. Så. Den er flot jo. Altså den er også i meget sådan rimelig velpolstret stand, ikke? Jo, den er fint foderstand. Nu skal jeg ikke have fingrene for tæt på næbet, nej. Den ikke lige hakker ned i. Ja, det kan den altså. Lille. Det er da stadigvæk en åben. Ja, en teenager.